Ditchwitz Zaren R300 er en effektiv, smidig og robust multimaskine til installation af fiberkabler, andre kabler og diverse rør. Med sine 27 hestekraft og stærke benzinmotor er Zaren en fleksibel maskine til mange gøremål. Ploven kan udrustes med trækplov eller foderplov. Den robuste og effektive kædegraver gør Zaren til en komplet multimaskine med meget høj udnytningsgrad. Kædeaggregatet har en arbejdsbredde på 100-300 mm og graver med en dybde ned til 900 mm. Føreren styrer nemt maskinen fra førerplatformen og har en god oversigt over arbejdet. Kædegraveren er perfekt til installation af fiber, kabler og rør i haver og grønne områder. Med hjælp fra doserbladet føres jorden hurtigt tilbage i randen. Skift til andre redskaber gøres enkelt, takket være hurtig skift. Med Subside kabelsøger afsøges arbejdsområdet af for eksisterende kabler og rør. Med vibratorploven kan man installere fiber, kabler eller rør med en diameter op til 40 mm, afhængig af hvilket blad der bruges. Med Ditchwitz vibratorplov lægges fiberen let ned helt ind til huset gennem haven. Med høj effektivitet og en lille maskine er der næsten ingen synlige spor efter installationen af fiberkabler med en dybde ned til 450 mm. Knækstyring gør, at man kan lave snævre vendinger, og maskinen bliver smidig og fleksibel til at kunne udføre sit arbejde. Takket være, at Zaren ikke er bredere end 96 cm, kommer den let igennem havelåger og andre smalle passager.